oven på sine 2 frispark mod Jesper Olsen. 5 var Russell Osman, der spillede bolden højt frem, og der søgte de netop Paul Mariner i luften. Ja, det Francis. Mariner igen i luften. Og så kommer skuddet, glimrende reddet, men i anden omgang 1-0 til England. Målscorer Trevor Francis. En halvklaring af Troels Rasmussen på et glimrende skud af Graham Rix. Men der lå Trevor Francis. Danskerne burde egentlig have set, at sådan foregår det. Robson. Og det er godt arbejde af både Jesper Olsen og Søren Lerby og Jens Jørgen Bertelsen. Her er det så Bastrup. Jesper Olsen. Der er straffespark. Denne gang er der fløjtet. Og det er Allan Hansen, så vidt jeg er orienteret på forhånd, der kan tænke sig at skulle sparke. Kom så, Allan. Perfekt scoring af Allan Hansen. Helt op i målhjørnet. Og udligning til 1-1 for Danmark. Og jeg synes absolut også, som spillet har formet sig en fortjent udligning. Lad os se det igen. Lille Allan Hansen. Op i målhjørnet. Tak for det. 1-1. Også David Armstrong. Angriber fra Southampton er sendt til opvarmning. Han vil have en sejr. Bobby Robson i denne sin første kamp. Graham Rix tror jeg, der skal ud. Ingen danskere i færd med at varme op. Så er der scoret. Det var netop Graham Rix. Efter hjørnespark. Nej, det var Trevor Francis, der scorede sit andet mål i kampen. Lå og lurede bolden over det danske forsvar. Og så er vi lige ved 10 minutter før tid. Wilkins igen med hjørnespark, der skruer og ind over forsvaret her. Og Trevor Francis. Jesper Olsen, der vil have den sidste mulighed. Nej. Kun sådan noget genialt kan overliste Peter Shilton åbenbart. Jeg er målløs, men på et eller andet tidspunkt må jeg præsentere Danmarks nye storspiller. Når han kommer ud herfra, der har de ham, Jesper Olsen. Vi har set Peter Shilton i fantastiske redninger. Her siger han farvel til 4 forsvarer plus Shilton.